Gundestrup-kæden er et og nøglefund til forståelse af europæiske kunstudvikling. Mit navn er Claus von Karner Bornheim. Jeg er arkeolog og direktor på Gottorp Slot, en stor museum i Slesvig, lidt syd fra grænsen. Hvis jeg kigger på Gundestrup-kæden, må jeg sige, at der er så mange detaljer selvfølgelig, som er meget interessant. Dyr, der er fugle, og der er selvfølgelig mennesker på det. Og vi har så få kunstværker fra den tid, hvor vi får mulighed at kigge på mennesker. Hvad har de gjort, og hvordan forholder de sig? Og der er ja mange historier på den kæde. Der er en person, som har blå glasperler i øjne, og så kigger jeg i øjne, og der er en lille smule refleksion i øjnene. Så har jeg den fornemmelse. Jeg kender dig, jeg kan snakke med dig, og vi kan fortælle historien. Jeg får kun en del af en sekund. Og den er faktisk den lille refleksion i øjnene, hvor man har for en lille øjeblik fornemmelse, at man er tilbage i den tid, omkring 2.300 år siden. Den har en særlig findehistorie. 1891 bliver det fundet en tørt nordjysk mose. Det var sølv, eller kælen er ja og sølv, som er et meget værdifuld material, for det kendes jeg ikke som råstof i Danmark. Altså det må have været importeret. Og nu kommer selvfølgelig det næste spørgsmål. Hvor gammel er kæden? Og der har vi en lille problem, vi er ikke helt enige om. Hvor gammel den er? Er det måske 300 før Kristus eller 100 før Kristus? Og det næste store spørgsmål er selvfølgelig, hvor kommer det fra? Og der er vi heller ikke enige om. Kælen fortæller os, at de mennesker i den tid åbenbart og sikkert har haft meget vedrækkende forbindelse ind i Europa. Hvis vi tænker, at kælen kommer fra Thrakien, den betyder jo 3-4.000 kilometer om et vej, som kæden vandrer fra Sydosteuropa til Nordjylland. Og der kan man ja sagtens forestille sig, at det måske var det en enkelt person, som rejste frem og tilbage, men vi kan også forestille os, at den var en byttehandel eller en gavehandel fra en station til en anden. Den er en verdenskunstværk. Og den fortæller så mange historier, anonyme historier om håndværk, om den billedverden, som er af utrolig stor betydning for hele den europæiske udvikling i den tid.